video i dag. Vi er på vej i Tivoli. Og I skal ikke tænke på vores stemmer. De er lidt syge, og jeg... Så nu skal vi op til toget. Og så skal vi tage hen til Axels Torv, der hvor vi skal møde med vores klasse. Vi lige hurtigt tage i Netto. Lille. Pose for the best. Vi venter på chili. Og Melanie. Mest chili, vi kan begynde. Se, der kommer den. Betty. Nu går vi jo med den. Kom lige, vil du lige pose? Okay, hej. Den var ret sej. Ej, hvor det varmt i dag. Hvorfor skal jeg også den her på i dag? Det er ikke sej. Nu er vi på vej. Jeg ved ikke, om det er. Ja. Det var lidt skævt. Jeg får lige hen til den anden indgang. Hej. Nu? Ja. Ej, lyder det bare. Vi tager elevatoren, fordi Chili har brækket sin ryg. Ej. Og skål med sin. ikke på. Nu skal vi vente for langt, hvad der tilbage. Nu er der sådan 3 minutter tilbage. Vi skal med e-toget mod Køge. Nej, det skal vi ikke. Nej, det skal vi overhovedet ikke. Vi skal hen til Robringården. Er der andre, der er glade for, at Malachi did the dance? Ja. Fortæl os præcis, hvad du laver lige nu, Chili. Vores tog. Shit! Nej, hvis vi ikke har. Det var A mod Østerport, faktisk. Skal vi ind i toget? Så er vi kommet i toget. Kan vi tage tak? Et barn og 3 voksne. Er du et barn? Ja. Hvor gammel er du? Nu skal vi af. Det er jeg bare. Ja, virkelig. Nu skal vi lige se, hvor meget det blev for Lillys sugar mommy. Ja, hun tjekkede ud faktisk, at vi kan. Det var meget. Er du sikker på, at vi kan betale? Ja. Hvor meget var det? Nej, vi har... Hvor meget var det? 77 kroner. 77 kroner. Vi har overhovedet ikke travlt med. Vi skulle 2 stop. Jeg betalte for dem alle sammen. Sugar mommy. Det er fordi, vi lige fundet vores sugar mommy. Ja. Nu er vi i vej til Tivoli. Så lader vi det, var helt vildt. Hej alle sammen, nu er vi på vej i Tivoli. Vi er på vej op til rulletrappen. Ja. Og i dag i Tivoli, der skal vi lave en opgave, og så har vi fri lege. She playing with the bro. Ej, vi skal hele vejen om til Axels Torv. Så vi skal ikke bare gå ind ad hovedindgangen, fordi... Eller det er hovedindgangen, men sådan... Den her indgang. Den skal vi gå ind af, fordi vores klasse er til mænd. Ja, vores klasse, kommer de til at gå her? Hvad? Kommer de til at gå den her vej? Eller kommer de den anden vej? Jeg tror, de kommer den der vej fra. Sidste gang, så var det, at køen den sådan startede helt over lige ved Tivoli Foodhall, og skulle hele vejen om bagved. Ja, det kan jeg fandme godt. Det var virkelig langt. Du så nogen her. Men vi heldigvis skulle bare skippe line, fordi vi er bare bedre end alle andre skoler. Yeah. Yes, we are. Just start on Bagnehøj, then you get in Tivoli hurtigere. Ja. Nej, Kan vi bare... Axels Torv. Nu kan vi... Vores klasse står lige derovre. Hvor er det allerede? Ja! Er det din fødselsdag, Line? Ja, det er fødselsdagsbarnet. Sig tillykke til fødselsdagsbarnet. I dag er det Robin i fødselsdag. Jeg er vores største fan. Jeg er fan nummer 1, og de poster. Og slår han i ryggen. Nu er vi der. Vi er ved Axels Torv. Den har vi lavet for en måned siden.
Den her. Den har vi. Lille laver Den har lige vi 70 visninger på. Perfekt. Og den her med smoothie challenge har vi 40 visninger, og Bornholm Day 2 51. Det er en god start. Nu skal mig og Lille lige på tur. Vi skal hen til vandet. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg så det bare som sådan, det skal jeg hente. Strømmen i det. Så majestic. Skal jeg prøve at sætte mit kamera ned i det? Ej, det tør jeg ikke. Men vi får et teleskop på. Så mange penge tror du skal have forløb ind i midten? Jeg skal have ret mange penge, fordi det er ret dybt. Ikke her, men der er lidt dybt. Det er faktisk ret æstetik. Er det koldt? Ja. Hachiu! Hachiu, mami. Nej. Ej, kan vi lige prøve igen? Vi vil lige filme TikTok her. Jeg glemte, jeg kom der med. Det er godt. Du skal lade mig game, Michael! Ej, de der. Carlos, stå! Det gik ikke rigtig. Nej! Michael! Ja, skal du! Michael. Update. Vi venter stadigvæk. Klokken er. Hej Mine. Petit. Hej, det er det. Nu har vi fået vores turpas. Og så skal vi starte ind i Tivoli. Nu skal vi prøve den her børnerutsjebane. Det er den første rigtige, fordi vi har kun prøvet med skolen eller sådan. Ja. Så nu skal vi prøve den. Det er den her. I Rasmus Klumpland. Det var meget vildt. Nu har vi prøvet den første ud af de alle, vi skal prøve. Vi prøver at prøve så mange, vi kan i dag. Ja. Se den der, de har røde hoveder. Ja, det er det. Focus. Nu har vi prøvet Tilly har forladt os. Ja, Tilly har forladt os. Så ved man ligesom. Og nu skal vi prøve kamelen. Ja. Ej, jeg har mascara på øjenlåget. Kan vi godt spise chicken til os efter? Ja. Forlystelse 3. Forlystelse 3 indtil videre. Nu skal vi prøve det mini-gylletårn. Ej, det ligner lidt. Det er bare chokolade, guys. Okay, vi har faktisk prøvet lidt bagefter. Nej, har vi det? Vi prøvede kamelen, nogle har I set. Vi prøvede... Og så prøvede vi det der mini-gylletårn. Så efter... Prøvede Mælkevejen. Mælkevejen, det er rigtigt. Og så spiste vi fritter. Og nu er vi... Og Tilly har forladt os, og hun er stadig væk. Og vi gider hende ikke. Vi er sur på hende.
Og nu venter vi på vores Vi er sure. Og så skal vi på Lille bi omkring. Den gamle kuffert. Nej, hvad hedder den? Den flyvende kuffert. Den flyvende kuffert. Så nu venter vi på vores venner og skal prøve den flyvende kuffert. Ikke så meget speaker. Sidder på bådene.